Vi fik tildelt eksperiment 9, som var fyrfadslys i vand. Opgavebeskrivelsen gik ud på, at vi skulle finde sammenhæng mellem brændetid og volumen for brugt ilt. Vi skulle sætte et fyrfadslys på et fad med vand, så skulle vi sætte et glas ned over fyrfadslys, og når lyset var færdigt med at brænde, så skulle vi måle volumen af den væske, der var trængt ind i glasset. Hypotese. Vi gik ud fra, at lyset ville slukke, når der ikke var mere ilt i glasset. Vi gik også ud fra, at jo større glasset er, jo længere vil brændetiden være. Og vi gik ud på grund af opgavebeskrivelsen, at der vil trænge vand ind i glasset, når lyset slukkede. Forsøgsgennemførelse. Vores lys tog 10 sekunder at kunne brænde. Vandet, der så trængte ind i vores glas, var 40 ml. Og vi startede med at have 500 ml rundt om, som man kan se på billedet. Der trængte 40 ml væske ind i glasset, og lyset var 10 sekunder om at brænde. Ergo må lyset have brugt 4 ml ilt per sekund. Det vand, der trængte ind i glasset, er 8% af den samlede startværdi. Så har vi nogle fejlkilder, og en af de fejl, der kunne ske, det var, at lyset det kunne gå ud, fordi det ville blive vådt. Eller så kunne glasset være utæt, og ilt ville trænge ind, så lyset det kunne blive ved med at brænde. Eller så kunne vi komme til at løfte glasset eller skubbe til det, så forsøget ville være spoleret. Konklusion. Vi havde ret i vores hypotese om, at lyset ville gå ud, når det løb tør for ilt. Vi havde logisk set også ret i, at lyset ville brænde længere, jo større glasset var. Og vi havde også ret i, at vand ville trænge ind i glasset, som vi havde forudset via opgavebeskrivelsen.